hernede ved Axels træning, svømmetræning. Det er en mulighed for lige at lave lidt bevægelse. Så Merle, gider du holde den her? Ja. Så laver jeg lidt almindelig bevægelse til at starte med. Ellers så var jeg bare stille og roligt. Alt det, vi ved, der virker. Nu er jeg op. Ud. Og til at starte med, så med bøjet ben. Så kig på den.